sådan en helt simpel ting, som æg er jeg faktisk ret sikker på, er en af Nordens største superfoods. Hvis vi levede ude i naturen, så ville det være noget, vi gik på jagt efter at finde æg. Det ville være så stor en næringskilde for os. Blommen i et æg er jo fyldt med lecitin og sund kolesterol og kolin, som er vanvittigt vigtigt for vores hjerne og for vores nervesystem. Den rå æggeblomme er også fyldt med B-vitaminer, som ville være meget essentielt for os, hvis vi nu levede ude i naturen og ikke kunne få vores kosttilskud. Men æg skal altså spises bedst sådan semi-rå. Det er sådan, at æggehviden den vil hæmme optaget af nogle B-vitaminer, specielt B12. Men det er ikke, fordi det er farligt at spise rå æggehvide. Men blommen er klart det bedste. Så den bedste måde at spise æg på, for at få alle de gode næringsstoffer, er det faktisk blødkogt. Sådan så blommen den er helt blød, og hviden den er lige stivnet. Men den skal være helt flydende, fordi så snart at æggeblommen den begynder at stivne, så er lecitinet, det er emulgeret, så kan man ikke bruge det. Så bestemt æg, det er virkelig, virkelig sundt, men man skal spise det på den rigtige måde.